Åh, godmorgen, mens jeg er fremme. Klokken er 3 om eftermiddagen, og vi har fri fra skoledag. Så jeg har siddet sammen med min kammerat Mathias og skrevet opgave hele dagen. Nu er vi færdige. Vi har fået møjet alle vores teori og alting ned til 5 sider. Fået lavet en plan for, hvad der skulle ske og sådan noget, fordi vi skulle lave sådan et teaching plan til en engelsk team i 7. klasse. Så ja, det er boring as fuck for jer, men nu er vi endelig fået lavet færdigt. Nu skal vi bare aflevere os. Fristen er i morgen, så det er jo nice at være lidt før færdig. Så jeg ved ikke, om det er så træt. Jeg kan ikke få noget at spise i dag, men min kraft er ved med at gøre ondt og bløde herover. Jeg må ikke rigtig foretage mig noget, fordi hvis man anstrenger sig for meget, så kan det springe op syningen herinde i kæften på mig, og så bløder det både over det hele. Ja, det er fandme godt nok. Det er ekstra vlogs her, de her dage her, men der er fandme ikke, jeg kunne rigtig gøre noget ved det. It's so stupid. Jeg kan se min ven Rasmus Brohaves Burger, den nu er i hele landet. Den var nede ved, den har været i Aarhus i et par dage sådan, eller en uges tid eller sådan noget lignende. Der var ikke været nede at få det nu, og jeg tænkte på, om jeg skulle have det til aftensmad i aften, så købe en 3-4 af dem, 3-4-5 af dem eller sådan noget, for at blive mæt. Men nu bliver det sgu spændende at se, hvad han har lavet, om han har hooked os op, om han har hooked Danmark op med en ordentlig burger med Mr. Brohave, eller om han bare har lavet sådan en lille tøse Happy Meal. Rasmus, you're re-putting on the stand her. Altså nu står hele dit YouTube audience plus mit audience og tænker, kan han finde ud af at lave burger, eller? Kan han lave burger? Jeg går ingen steder, Nina. Hvad sker der? Vi venter 2 minutter. Jeg venter 2 minutter, så. Hvad har du? Hun har overrasket sig. Hvad skal være? What? Når jeg kigger på det gamle vloggingkamera her, så kan jeg se alle de kæmpe store buler. Jeg snakker lige med kameraet. Så kan jeg se alle de store buler, der er sådan ind i kameraet, fordi det har fået så mange fucking tæsk. Mor, hvad for noget? Hvad skal jeg kigge på? Du kan starte med at kigge på det der. Jeg kigger på det her. Kan du holde den her, bitch? Ja. Kamera, bitch. Hvad nu? Altså, der er blomster til Nina. Dem har jeg selv købt faktisk. Det er faktisk min egen penge. Nå. Det er jo lige ved tilbage. Hvad sker der her? Er det mam? Det er lidt falafler, der jeg lige laver til dig lige om lidt. Med de der brød og lidt agurk i, sådan noget, der er nem og tyk. Hvad er det? Det er til det der. Så er der falafler, og der er hajdai i dip. Og der er yoghurt. Det her. Det er mit favorit. Det er min yndlingsdrik, det her. Og det er mine. Og altså, nudler og suppe. Og så den her. Hvad er det? Nej, great coffee. Hvad nu det? Du må ikke ødelægge kassen. Nej, det må jeg. Nu kommer jeg til at ødelægge det alligevel. Så ødelægge det lort, det er lige meget. Ødelægge den! Du kan aldrig have fri sådan der. Det glæder jeg mig så meget til, det her. Ej, hvorfor skal jeg have det? Hvorfor skal jeg nu have alt det? Det er fra din mor af. Fordi hun synes, det er synd for dig, at du har ondt i din tand. Men hvor er det skønt, men jeg kan jo kraftedemst ikke få noget af det her. Jo, ja, det har jeg jo tænkt lidt på. Yoghurt og juice kan du godt få nu. Ja. Jeg laver det der, så det er nem og tyk. Med lækker falafel og dressing og fladbrød. Og så har jeg købt aspargessuppe og nudler til i aften. Sådan nogle små nudler her. Så du ikke engang behøver så tyk. Ej, det er små nuller. Små nuller. Det føles du ikke engang tyk. Nej, hvor fint. Hej, hvor er det søde ved mig. Hvad med, skal vi ikke også have boller til suppen? Fladbrød. Nå, okay, fint nok. Værsgo. Ja. Skal jeg lige se, om jeg kan blive ved med uden for døren, uden at nu falde fuldstændig sammen. Jeg skal ned og aflevere billedet. Som jeg skulle få printet til en opgave, jeg var ved at lave. Så var der en eller anden gang, der var noget med skalering, der åbenbart var en lille bitte smule off. Så nu skal jeg lige ned med en rigtig fil, så vi kan få lavet den. Det er the real epic job.
Så er det blevet fikset, mand. Det var fandme nemt. Hernede ved Nemprint nede i Aarhus, så de så seriøst. De har nok den fedeste service af sådan noget print shenanigans her i Aarhus. Udover lige X-Plant og Vester Kopi, så er de her de geniale. Billig prisen, og så laver de virkelig forhold. Hey bros. Ja, vi sad lige livestream her et par timer, så det er sgu ikke meget hyggeligt. Der kom lige en masse nye bros ind. Og så Nina, hun havde lavet delicious handicap food, som jeg simpelthen kunne putte ned i min mave. Det var bare awesome. Og Nina, vi er på 249 stemmer lige nu. Er det rigtigt? Jeg har fandme heller ikke, jeg har skrevet til nærmest alle private beskeder på Facebook i dag. Er det rigtigt? Jeg har virkelig hævet hver eneste stemme hjem. Det er måske næsten lige før, vi skal få fat i Brohave og de andre drenge, der får dem til at stemme også. Og så lige enable the YouTube mania. Det er dit area. Det er mit area, det der. Det er han fandme. Det gør jeg. Ja, du gør, hvad du kan. Det er skide godt. Hold nu kæft, mand. Jeg synes sådan, de sidste 36 timer her, det har bare været fuldstændig pwnage for min krop. Hvor er det sindssygt, at ens krop, den simpelthen heler såret herinde, som de har hævet tanden op af. Og så bagefter, så fylder den selv hullet op med knogle, når der er gået et stykke tid. Det synes jeg satme godt nok er fascinerende og imponerende, at man kan. Nu lyder jeg også helt dum, men hvor kæft hvor er det fedt. Altså, jeg synes simpelthen, kroppen, sådan den fysiologi og alt det der, det er så spændende. Hold nu op, og kæmpe respekt ud til alle de læger og tandlæger og sådan noget der bare fucking kan sætte en sammen igen, når man falder fra hinanden. Det er it's amazing. Jeg skal lige hurtigt smide et shoutout ud til Google Drive og Google Docs og alle de her ting, fordi hele sidste år brugte jeg både Dropbox og Google Drive til at simpelthen at skrive alle vores opgaver i. Og jeg må fandme godt nok sige, hvis man skal lave gruppearbejde i en eller anden skolesammenhæng, eller et projekt, man er ved at lave med nogle andre mennesker, så er det her det mest fantastiske stykke værktøj, hvis man ikke kan mødes. Altså, så sidde på Skype, så enten så her køre med webcam eller uden webcam, og så sidde og arbejde sammen, og så sidde og snakke og skrive samtidig. Og så kan den ene fucking sidde i New York, og den anden kan sidde i Aarhus, hvis det er. Og så kan man sidde og arbejde sammen, fordi det hele er cloud-baseret. Det er virkelig, virkelig værd at tjekke ud, hvis man skal lave også bare gruppearbejde i skolen. Hvis man sidder med hver sin bærbare computer, som ikke skal sidde og vente, når der er en, der skriver noter, så kan alle sidde og se på de noter, der bliver skrevet samtidig. Det er virkelig, virkelig genialt. Og det er fucking gratis. Altså 15 GB storage får man. It's too good. Tænk på, at snaps altid dufter dårligt. Jeg ved jo godt, at snaps dufter dårligt. Men det dufter slet ikke af snaps. Det er det, jeg synes, der dufter af maling før. Så man skal stå et sted, hvor man ikke får lys. Så ikke mister farven. Altså. Jo, det tror jeg. Jeg ved nemlig rigtig meget om at destillere og lave snaps. Hvad så, Nina? You tired? Jo, jeg skal ned og jeg skal til tandlægen. Jeg frygter det en lille vildt smule. Nu er på den side, så er det noget, jeg har ventet på. Noget, jeg ventet på at få lavet i nærmest 3 år. Og det er først nu, det sker, så det er sådan set fint nok. Men